fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og når han hjem fra børnehave går, hurra, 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 så skal han hjem og holde fest, og dem som kommer med som gæst får dejlig chokolade og kager til. Skal du puste til den? Skal vi lige råbe hurra? Ja. Ja. Hurra, hurra, hurra! Så giver han nok en lille. Det må være forældrene. Ja. Han har mange kærester. Han har også mange kærester. Et til. Right. En. Jeg synes stadigvæk, der er lys. Pas på.